Kom på besøg hos et af Danmarks hyggeligste krammermarkeder. Find os på Sjællandsvej nummer 3 i Bogense. Velkommen til Bogense Krammermarked. Bogense Krammermarked rummer godt 500.000 effekter. Og hver dag kommer der nye varer til. Det er Jævns Bogense Krammermarked. Hvad vil du give? Denne lille film er til alle med trang til ting og sager. Tak skal du have. For dig, som leder efter nyt, gammelt til privaten, eller for dig, som opkøber til din lille forretning. Vi har legetøj, tegneserier, bøger, keramik, reklameting, LP'er og CD'er, møbler, glas og spisestel, udstoppede dyr, hårde hvidevarer, ølkasser, uniformer, for ikke at glemme vores mange samlinger. Vi er derudover forhandler og leveringsdygtige i al slags fiskegrej. Vi er mester i at skaffe. Vi er samlet på Bogense Krammermarked for dig som handlende. Find os på Facebook-bloggen Bogense Krammermarked. Vi ses i ting og sager.